Oh, hej alle sammen, velkommen tilbage til Morten Gaming, og velkommen tilbage til Sims-eventyret. Woohoo! Hold da fast, det har vi virkelig glædet os til. Det er altid en brav af en fest, når vi spiller Sims, og prøv at se, hvor glade vi er. Det er, der er gang i den hernede, altså det er der. Okay, vi er måske ikke super gang i den, fordi vi lige har været på arbejde, og vi er lidt trætte, kan jeg se. Jeg kan lige sove, eller et eller andet, tror jeg. Hvad er det for noget asiatisk musik, der kommer nu? Wow, det var dejligt. Okay, lad os lige høre, hvad vores babe har at sige. Hej Gustav, jeg har tænkt på, at jeg gerne vil lære Annika bla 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 bedre at kende som en ven. Hvad synes du, er det en god idé? Jeg er så vildt glad. Altså sådan, det ville jeg ikke gøre, hvis jeg var dig. Du aner ikke, hvad du ruder ud i. Hende er Annika Akria. Hun kan være en morder. Du ved ikke, hvem hun er jo. Du skal bare være venner med mig, fordi du ved, hvor jeg er. Og jeg er sådan et godt menneske, du kan stole på, ikke? Men jeg forstår ikke, Gustav Hømbrud, han er så trist nu om dagen, fordi det må være det vildeste at leve i sådan et her Sims-eventyr. Altså sådan, man kan leve det liv, man altid har drømt om, ikke? Du kan blive gift på løbet af en halv time, så har du fundet dig en kone og børn og bror Motherlow, hvilket der virkelig er fristende for mig lige nu. Jeg har lige været på arbejde, ikke? Vi har tjent $188. Det er ikke lige frem, fordi det vælter vores budget, og vi har gået ud og spenderet dem nu på et slot. Altså sådan, jeg har virkelig, virkelig lyst til at bare sådan bruge det der Motherlow og få de der 50 dadler. 50 kode dadler. Men jeg kan heller ikke huske, hvordan man får det der kodesystem frem. Jeg er ikke så teknisk anlagt. Nu klikkede jeg på et eller andet på min tastatur. Nu er jeg bange. Nu er jeg inde i Gustav. Men lad mig lige forklare, hvad der er sket. Fordi vi har jo det her bryllup her. Og det har vi her på mandag. Jeg har jo været så god og fri til Nancy inde på toilettet. Jeg følte lige, at jeg havde et moment derinde. Hun har lige lavet pølser. Og så tænker jeg, okay, this is the moves here to go. Hun er lige tømt sig. Hun er frisk. Hun er klar. Hun er positiv anlagt lige nu, ikke? Så det er nu, jeg frier. Og det sagde hun ja. Hun sagde eddermame ja til mig. Manden med gedeskægget. Det lysrøde gedeskæg. Tænk, en så smuk en babe kan sige ja til sådan noget. Nå, hvad står der her? Det er næsten som om der er nogen, der styrer hans liv. Hvad er det, Sims? Hvad regner I med? Hvordan er det, man bruger det der motherload? Hvad? Ej, det er sådan noget POV, det her. Det ser helt vanvittigt ud. Føler jeg en edderkop lige nu. What the hell is going on here? Hvorfor er det en funktion? Det er jo ikke særlig fedt. Det er ikke særlig godt lavet. Hvorfor er det her en POV-funktion? Hvorfor er der en POV-funktion, når det virker så dårligt? Han har ikke engang nogen sådan indre organer. Nå, nu står vi bare lige her og klorer lidt og kigger lidt. Klokken er også 2 om natten. Vi fik en bedrift. Introvert. Jeg føler mig som sådan en hiphopper lige nu med den her kasket. Sådan, yo, Morten er sådan det her. Swing the booty side to side. Swing the booty side to side. Okay. Nå, vi har inviteret vores babe, og hvornår kommer hun på besøg? Vi begynder at kede os lidt. Det begynder at være lidt kedeligt at sådan bare stå her. Vi skal også på en bryllupsrejse. Kom jeg lige op med sådan en genial idé, at det burde vi. Nå, nu ringer vores babe. Hvad siger hun? Efter at have snakket med dig, tænkte jeg, at det var bedst, at Annika og jeg ikke hang ud længere. Tak for hjælp. Det var super godt, Nancy. Det er godt, du deler. Det er jo sådan, med ens kone, der skal man dele alt med hinanden. Også de kedelige ting. Og det her, det er jo så en af de ting, ikke? Okay, wow, vi tjener 358. Okay, nu går det fremad. Vi begynder at earn big cash now. Vi skal altså også snart lige opgradere det her hus her. Spørgsmålet er, om vi har råd til det. Har vi råd til at opgradere vores hus? Se, nu kommer hun. Ej, min dejlige babe. Prøv lige se en. What a model. Hun kan være model. Det kunne hun se, hvordan hun går. Hun kunne være model. Nå, lad mig lige se. Planlæg bryllup. Det skal vi i gang med. Vi skal begynde at planlægge, hvad der skal ske nu. Vi har allerede planlagt det. Der er ikke mere at gøre. Åh, vi kan bede nu om at flytte ind hos os. Gustav blev forfremmet til fast børnepasser. Han tjener nu $7 mere i timen og får $40 i timen. Han har også fået en bonus. Okay, det er sgu da vildt, hva'? Nå, nu skal vi lige op og spørge, om vores Nancy babe, hun vil flytte ind hos os. Og hvis hun vil det, så skal vi lige sørge for at bygge vores hus om, ikke? Vi starter lige med at kysse hende. Det er et smart move. Så skal vi lige sådan stå her. Eller, jeg sidder ned. Det er meget vigtigt. Flytter sammen! Men har kronkrabsen 85.000 dadler? Har hun 85.000 dadler? Er det rigtigt? Skal jeg så overføre mine penge til hende? Nej, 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 nej. Kan vi ikke lige tage hendes penge i stedet for, at vi giver hende? Okay, prøv lige vent. Vi prøver lige sådan her. Meget bedre. Meget, meget bedre. Se, nu har vi alle hendes penge. Hey, jeg vidste ikke, man bare kunne stjæle hinandens penge. Det er jo vildt smart. Ej, men bor vi så sammen nu? Det tror jeg, vi gør. Jeg tror, vi bor sammen nu. Ej, vent, kan vi styre hende nu? Vi kan styre hende nu, prøv at se. Vi kan få hende til at rydde op. Vi kan få hende til at rydde op. Vent lige, hvorfor står det, at hun kan tage familieorlov? No way. No, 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 no way. Er hun blevet gravid? Hun er blevet gravid. Vores dame er blevet gravid. Ej, prøv at se, hvor meget uvenner vi er med hendes tidligere mand. Jeg kan godt forstå hende. Jo, det er i morgen, vi skal giftes. Okay, hvem er det der? Hvorfor vil han gerne ind? Hvem er du? Hvem er det? Hvorfor vil han gerne være her? Hvem er du, og hvorfor er du her bare nu? Er det hendes barn? Hun har et barn med hendes anden mand. Ej, så er vi tvunget til at blive gode venner med ham. Selvfølgelig typisk teenagers bare sidder og ser fodbold inde i vores pingvins fjernsyn. Lad mig lige mærke din mave. Åh, jeg håber, det er en dreng.
Men hvis det er en pige, så er det også okay. Okay, nu smutter hendes søn. Det var også på tide, vi fik noget privatliv. Gå med dig. Det kan være, at vi skal lave flere børn nu, når vi har muligheden. Klokken er snart 11. Og vi skal også på honeymoon. Vi skal ud på en bryllupsrejse. Ej, vi skal på bryllupsrejse. Ej, det er virkelig hyggeligt. Jeg har købt sådan en pakke, hvor man kan tage på sådan en hyttetur. Men hvis vi kan det, så skal vi på sådan en hyttetur ud i wilderness. Ej, om 2 timer skal vi til bryllup. Og der er lidt dårlig stemning imellem os. Ingen af os er særlig glade. Vi har ikke engang fundet bryllupstøj. Oh my god, vi skal lige skynde os og finde noget bryllupstøj. Det dur slet ikke at komme med cykelhjelm og sådan noget. Okay, vi skal have sådan noget. Ej, den er fin. Den er rigtig fin, den her. Og så skal den være i. Den være i rød, selvfølgelig. Det passer mans hår. De der bukser der, de er faktisk okay. De er faktisk okay. Det er faktisk meget cool, det her. Nu finder vi bare lige noget hurtigt. Det her, det er fint. Ved du hvad, det er bedre end cykelshorts og cykelhjelm. Prøv at starte snart. Tag til begivenhed. Okay, okay. Hvem skal vi rejse der til? Vi skal bare der til med vores dame. Okay, nu skal vi til bryllup. Hvad er det for noget fesen bryllup? Men hvad er det her? Hvorfor står der alle mulige priser her? Hvor er det, vi skal giftes henne? Hvor, du skal ikke flygte! Du skal ikke flygte fra mig! Hvorfor kan man det? Vi skal lige prøve solbåndet. Altså, der er under en halv time, til vi skal sige ja til hinanden. Ej, hvor er jeg lækker. Ej, hvor er jeg lækker. Se lige min flotte speedos. Nu er jeg nøgen. Jeg er nøgen nu. Oh, kig væk, børn. Kig væk. Som I kan se her i hjørnet, så skal vi altså nå alle de her bedrifter her. Vi skal nå at blive gift. Vi skal snakke med gæster. Og kedeligt. Få gæster til at se ceremonien. Og vi skal drikke drinks. Okay. Så vi skal klare alt det her, før vi kan sige din vellykket bryllup. Ligger hun og sover? Hun ligger og sover. Vi skal giftes nu. Vi skal giftes. Hallo. Nancy. Hallo. Jeg er ligeglad med, om du ligger og sover. Nu skal vi altså giftes. Hvor er vores præst henne? Måske man skulle invitere en præst. Hvad med det der? Hvordan bliver vi gift? Lad lige være med at gynge, goddammit. Jeg fatter ikke en skid. Er det ikke meningen, der skal være sådan en præst? Og I ved, sådan alt det der, der nu er til et bryllup, som jeg ikke ved, hvad er. Hvad er sådan en, ved ikke, hvad det hedder. Sådan en, et alter. Nej, det hedder det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg er ikke lige vant til at blive gift. Jeg ved ikke, hvad det. Der mangler et eller andet. Måske jeg skal lave nogle af de her ting, før jeg overhovedet kan blive gift. Så nu går jeg lige hen og snakker. Lav en parodi på et eller andet. Okay, bare lige hen og snak. Nu skal vi lige sørge for at snakke. Få gæster til at se ceremonien. Okay, det måske. Hvorfor bliver de uvenner nu? Hvad? Jeg er så dårlig til det her. Bliv gift. Bliv gift. Kom nu. Hvad sker der? Ej, hun skal på toilet. Det er ikke så godt tidspunkt at blive gift. Men bliver vi gift nu? Siger hun ja. Hvad sker der? Hvad sker der? Er hun glad? Jeg forstår det ikke. Skal du lave pølser? Hvad er det, du vil? Bliver vi gift nu? Er vi bare sulten? Eller hvad er det, der foregår? Det er et mærkeligt bryllup, det her. Oh, nej, hun har tisset i bukserne. Det er mærkeligt. Okay. Vi skal måske lige sørge for, at hun er på toilet og sådan noget. Kan hun ikke tisse herude? Nej. Hvor kan hun tisse henne? Er det et toilet? Hvor er det der toilet henne? Hvor er der et toilet, når jeg skal bruge et toilet? Hun skal i bad, og ej, hun stinker, og ej, det er virkelig dårlig timing, det her. Nu går ind og skid. Kom nu. Da. Okay, så går lige over i bad her midt på stranden. Okay, perfekt. Sådan der. Så hun går lige i bad, tager lidt bad, så er vi klar lige om lidt. Lidt mærkeligt at tage et bad her midt på stranden, men sådan er det jo. Hun er født! Der sker så meget, jeg kan ikke følge med mere. Hun er født. Hvad skal hun hedde? Det er en hømhømbrud. Vi bruger vores navn. Jamen, jeg ved ikke, hvad er det en pige? Når det er en pige, det er en pige. Selvfølgelig er det en pige. Ida hømhømbrud. Nancy er blevet udskrevet fra hospitalet og har det godt. Babyen er derhjemme og hviler. Hvad vil du gøre nu? Hun skal komme herhen. Det skal ikke mislykkes, det her. Nu har jeg ventet så lang tid, så mange episoder på det her. Nej, hun skal ikke. Hvorfor er det, hun ligger og sover hele tiden? Vi når aldrig det her bryllup, venner. Vi når det aldrig. Nu skal jeg i bad. Nej. Vores bryllup gik i vask. Kan vi ikke bare... Men blev vi gift nu? Eller hvad sker der nu? Er vi blevet gift nu? Nygift? Var det det? Var det vores bryllup? Det var vores bryllup. Det var seriøst det mest fesen bryllup nogensinde. Men vi er simpelthen blevet gift. Hvor romantisk. Wow. Uden præst, uden noget som helst, uden fest, ingenting. Det var den værste bryllup, jeg nogensinde har været vidne til. Tak fordi I så med i den her video, folkens. Husk at abonnere, det er gratis, det er nemt og lækkert. Vi ses i næste episode, hvor vi skal hjem og se vores nye baby. Ha' det godt, hej!